Hej og velkommen til den her video. I dag der vil jeg rigtig gerne lave en video om mig. Så jeg synes bare, vi skal starte. Jeg hedder rigtigt Sofie Stemann Nielsen. Jeg har en kat, der hedder Simba. Jeg har farvet mit hår maks 10 gange i hele mit liv. Jeg elsker makeup. Jeg bor på landet. Jeg bliver nemt ukoncentreret. Jeg er mega underlig. Da jeg var lille, drømte jeg altid om at blive journalist og tv-vært, fordi jeg så meget op til Sofie Linde. Jeg burde gå med briller. Jeg har gået på 4 forskellige skoler. Ja. Jeg går ikke med makeup til dagligt lige nu. Min yndlingsserie lige nu er Skam. Jeg er skilsmissebarn. Jeg er 2 brødre og 1 søster. Jeg bor med en af mine brødre, og så har jeg en bror i Slagelse og en søster i Jylland. Jeg elsker at gå ture udenfor. Jeg har haft en rigtig kæreste i hele mit fucking liv. Jeg har været i London 1 gang. Jeg elsker bamser. Tusind tak fordi I gad at se den her video. Så må I meget gerne give det en like og subscribe, hvis I gerne vil se mere. Og så ses vi egentlig bare i min næste video.